Hej og velkommen til Susannes. Jeg skal lige være med her på iPad'en. Hej Anita. Og Lisbeth. God aften. Og velkommen til. Det var godt, at I kunne finde herover, selvom det blev torsdag og ikke tirsdag, som det plejer at være. Men arbejdet kom lige i vejen. Sådan er det jo nogle gange. Nå, vi skal jo i gang med at lave september. Og sådan ind imellem, så kan jeg godt mærke lidt, når jeg skal til at finde på, hvad jeg skal lave. Så tænker jeg, ikke snart færdig med de der faner. Nu vil jeg snart gerne lave noget andet. Det første, jeg lige gør, det er, at jeg tager lige min fane, den jeg ikke har puttet noget af det her mønsterværk på endnu. Og så sværter jeg lige det. Så kan vi lige se, om der kommer flere ind og kigger. Så jeg gør bare lige sådan lidt klar her. Fordi det bliver sådan lidt specielt, det vi laver på kalender siden i dag. Altså fødselsdagskalenderdelen. Det bliver lidt anderledes. På et tidspunkt så bliver det også til et kort. Eller dele af det bliver til et kort. Ikke lige i dag, men det er et element, som man sagtens kan bruge på et kort, vi skal lave. Men det skal jeg nok komme nærmere ind på, når vi når dertil. Nu giver vi bare lige den her også lidt kulør. Så den er klar til at blive brugt, så kan den lige tørre sådan lidt op her. Sådan. Så tænker jeg, at den er fin. Så rykker jeg nemlig lige denne her lidt ud af billedet. Har jeg en æske i nærheden? Det har jeg ikke. Nå, så må vi håbe, at I ikke griser. Det som tanken er, at jeg jo skal i dag, det er, at jeg skal have lavet min forside for september. Der har jeg allerede fundet et billede, eller en, hvad kalder man det, en template, som jeg gerne vil bruge, og jeg vil faktisk gerne bruge den her. Så det er noget med at få delt papiret op her. Se om jeg kan. Få delt papiret lidt op i to elementer, så et eller andet skal der sættes på den her, over i den ene side. Så skal vi have en eller anden form for døjelig i midten, og den her tror jeg var for stor. Så den har jeg måske fravalgt lidt, ellers så kan vi skære den med en deje, det skal jeg lige finde ud af. Alternativt så skulle det være denne her døjelig, den passer nok meget godt. Så skal der noget på tværs, ligesom der er her. Der skal en cirkel oven på døjeligen, og så skal der nogle sådan cirkeldråber placeres her. Så det tænker jeg lidt bliver det, som min forside kommer til at bestå af, så kan det altid være, at jeg krydrer den med lidt mere. Kalendersiden den bliver lidt anderledes, så jeg tror lige, vi koncentrerer os om forsiden først, fordi ellers så tænker jeg, at det kan godt blive lidt bøvlet med bagsiden, fordi den er lidt mere besværlig at lave. Eller ikke besværlig, men den er sådan lidt mere udfordrende og lidt mere kompliceret at få brygget. Jeg tænker lidt, at jeg skal have sådan en stribe her på, som kan gå fra for den del, der ligesom sidder heromme. Jeg har jo bare været på Pinterest og finde nogle forskellige motiver, som jeg kan bruge. Det er jo helt valgfrit, hvordan man vælger, at det skal være. Så jeg finder bare et eller andet, jeg kan hugge et eller andet sted, så jeg får en idé. Det kunne godt være, at jeg havde idéen i hovedet, men det er ikke altid, at man lige kan finde den idé, som det er. Skal vi se, den her en lille smule større, så jeg tror faktisk, at jeg snyder lidt i forhold til designet, og så laver jeg den her en
smule mindre. Fordi jeg har nemlig sådan et hulmønster rundt på den røde her. Og hvis det skal være synligt, så skal jeg lige have trimmet denne her. Så det gør vi lige. Vi tager lidt af i begge ender og tager lige lidt mere her. Og I spørger jo selvfølgelig bare undervejs, så skal jeg prøve at holde øje med spørgsmålene. Sådan her, nu gik min iPad, eller hvad hedder det, telefon i sort. Så jeg bevarer lige den her kant, selvom skabelonen ikke nødvendigvis sagde, at det skulle jeg. Men det vælger jeg at gøre. Så vi sætter lige den her på som det første element her. Jeg er ret sikker på, at jeg kommer til at bruge mest tid på kalenderdelen, fordi den er lidt tricky. Så derfor så laver vi sådan en hurtig udgave her på forsiden. Så var der den her døjlig, og den har lidt hvide kanter. Så jeg prøver lige at se, om jeg kan give den lidt med den her grå. Og ellers så kan alternativet faktisk være, at man vender den om, og så simpelthen her på bagsiden giver det noget farve. Men det gider jeg ikke. Det bliver for besværligt. Men jeg tænker, at den skal sidde sådan og være sådan døjelig elementet på den her, der er måske lidt svært at se, når den er langt nede. Så skal jeg have et eller andet på tværs, og derfor har jeg fundet sådan nogle bannere. Man kan også klippe dem selv, men nogle gange så kan det også være rart at have sådan en banner, man kan snydebruge. Det kunne godt være, at den der ville være fin. Så skal jeg have skåret et eller andet cirkel, og der vidste jeg ikke helt, hvordan min cirkel skulle være. Og så er der fire forskellige cirkler ud over, at jeg bruger den her. Og jeg skal jo huske, at jeg skal have noget kork på, og jeg skal have noget bølgepap på. Så det bliver lige nødt til at gå over og finde her. Jeg finder lige noget herovre bagved. Bølgepap er der, og kork er her. Og jeg har jo lov til at bruge elementerne mere end en gang, og det er jo bare mig, der har bestemt, at jeg vil bruge de her ting på mit projekt. Det behøver man jo ikke, men det har jeg bare besluttet, at det vil jeg gerne. Så vi skal i hvert fald have noget kork. Og så skal vi have noget bølgepap, og jeg tænker ikke, det skal være for stort stykke bølgepap. Det kunne også godt være en anden farve, men nu starter vi lige med at tage i basisfarven her. Og så har jeg fundet forskellige dies, der kan lave cirkler. Fordi cirklerne skal jo ikke være lige store. Her der er en lille cirkel, som godt kunne være en af dem, der bliver brugt. Så den her, den er lidt mindre. Eller prøv lidt større, uden at være sådan vildt stor. Den der. Så skal vi også have en cirkel ind i midten. Og der tænker jeg egentlig på, om der ikke var en af dem her med noget hvad hedder det, mønster på, det kunne bruge. Se, de her, de er næsten lige store. Nogle gange så er det sådan noget med, at når man har flere forskellige dej, så kan man faktisk ende ud i, at man har de samme størrelser. Så her kunne jeg ikke finde, her kunne jeg ikke finde noget med mønster på, men ellers så skal jeg over og finde sådan en blonde en. Tænker, den kunne jeg jo også godt bruge herinde. Man behøver jo ikke at bruge skabelonen 100%, som den er herinde. Så det kunne jeg jo egentlig godt have. Og så tænker jeg måske, at det her element, jeg sætter ind i midten, at det kunne godt være et bølgepap. Der er selvfølgelig det med bølgepappet, at når jeg putter det igennem min Big Shot, så bliver det mast lidt. Men det tænker jeg egentlig er okay. Vi skal bare lige se, om det kan være der. Det kan det godt. Jeg skærer lige en cirkel herover i min Big Shot, hvor jeg skærer bølgepappet igennem. Sådan her. Og det der jo bare sker, det er, at jeg får mast de her riller lidt i forhold til, hvordan de ville være, hvis de var helt normale. Men det tænker jeg egentlig, det er fint nok for mig.
Så skal jeg have skåret noget cirkelværk, og jeg tror lige, jeg gør det i et par kork. Og det kan godt være, at jeg ender med at sige, at jeg bliver nødt til, eller beslutte, at jeg bliver nødt til at pynte med noget mere. Fordi det her bliver for simpelt eller for kedeligt. Det finder vi lige ud af. Jeg skærer lige et par ekstra, nu jeg er i gang her, fordi det kan jeg altid bruge til et eller andet projekt. Når jeg nu har gang i at skære kork. Og jeg lægger det jo bare i min skæremaskine, og så kører jeg igennem. Og så får jeg skåret mine cirkler. Det er det gode ved alt det her kork, man kan få, det er, at man sagtens kan diekotte igennem. Sådan. Så har jeg i hvert fald skåret rigeligt. Men jeg tænker også, at vi skal have noget mønster på. Den her cirkelkube måske også, den er det lige før, den er for stor. Men jeg har også nogle cirkelpunches, de er ikke super gode, men jeg tror, de laver en mellemting. Så jeg tager lige nogle af mine restekartoner her. Vi skal passe på, at det ikke bliver for rødt i rødt. Så jeg skal lige have noget af de her sorte elementer også. Og dem kan jeg også altid bruge, de her cirkler. Hvis jeg ikke bruger dem her, så bruger jeg dem bare til noget andet. Så det er jeg ikke så bekymret for. Jeg kan også lige tage en lys, nu ved jeg i gang. Og jeg har også lov til at bruge flere cirkler end det, som tegningen egentlig viser, jeg skal. Den der cirkel kunne også have været noget andet end bølgepap. Så det ikke bliver sådan for meget brunt, eller hvad man skal sige. Jeg skal også huske, at jeg skærer den der på tværs. Den kunne godt være over i noget rødt. Så hvis vi nu tog denne her, og lige skærer sådan en del på den. Sådan. Ej, velkommen til. Jeg kan se, der er dukket flere op. Jeg er jo bare gået vildt og voldsomt i gang her. Ligesom jeg plejer. Så har vi denne her del, der skal gå på tværs. På en eller anden måde, hvordan man nu synes, det skal være. Og så kan man jo bruge nogle af de her. Jeg tror lige, vi skal skære nogle i lidt større størrelser. Jeg skærer lige et par her. Vi skal have noget den der, og vi skal have et par af dem her. Upse, lupse, lupse. Sådan. Nu er det jo, at jeg rigtig kan få brugt mine rester. Så der er meget af det her, der faktisk er resteelementer i det, jeg kommer til at lave i dag. Så skal jeg lige finde, der var en cirkel, der forsvandt. Tror jeg. Kan vi lige se. Ja, der var. Hvor har jeg gjort den? Eller løb maskinen ud her? Nå, den forsvandt. Nå, det finder vi lige ud af. Og jeg kigger lige her. Se, nu har jeg skåret forskellige elementer, og så skal vi jo have dem på en eller anden måde sådan bygget op, så vi får lidt af det, som billedet her siger, at vi skal. Eller siger gør det jo ikke. Det er sjovt, jeg har sådan en idé med at sige siger, uden at det er en siger. Det siger jo ikke så meget. Det er mig, der giver det den der titel af, at det siger noget. Se, vi har også en rød i den der, så nu laver jeg en rød i den. Og jeg laver en rød i lille, bare for lige at prøve noget lidt andet. Vi kan altid gøre mere ved det, hvis det er. Nu prøver vi bare. Og af en eller anden grund, så vil den... Nå, den ville godt. Jeg skulle lige til at sige, at den ikke vil skære den lille, men det gjorde den. Sådan. Og væk med alle mine rester her. Så prøver vi lige at få nogle andre elementer ind her, så det ikke bliver så
Det er måske næsten for lyst. Det tror jeg. Ja, det er. Hjerte, hjerte. Og noget kork. Og noget hjerte. Noget kork. Noget andet hjerte. Noget stjerne. Se, det her, det er egentlig sådan ideen i denne her, hvis man kigger på den. Så det er to forskellige baggrunde. Det er noget cirkelværk, det er noget døjlig, det er noget oven på døjligen. Et eller andet, der går på tværs. Og igen noget cirkel. Og jeg tænker godt, det kunne lidt være det. Og så har jeg jo lidt svært ved, at det kun skal være sådan. Så tænker jeg, at man kan sætte en sommerfugl ind et eller flere steder undervejs. Men det finder vi lidt ud af, når vi begynder at samle det her. Jeg kan også sige, at jeg tænker, at vi er færdige klokken 20.30, sådan cirka. Nu tager jeg og lige putter lidt sværte på min kork. Så det ligesom skiller sig lidt ud her, og den her havde sådan en hvid kant, så den får også. Og jeg bruger ikke en sort her, jeg bruger bare den Hickory Smoke, som jeg også bruger til mit baggrundsmønster. Og det er bare for lige at give det en lille bitte smule kant. Så vi sætter også lige på her. Ellers kan det også hurtigt noget af det blive sådan lidt fersk. Eller hvad man kalder det. Måske det forkerte udtryk. Sådan her. Og den sidste. Og fordi man går efter sådan en skabelon eller template, eller hvad man vil kalde den, så er man jo ikke styret af, at det skal se sådan ud. Man har jo al den valgfrihed, man ønsker til at lege løs med det her. Og det synes jeg bare, I skal gøre. I skal selvfølgelig bare afvige fra det, hvis I finder en template og siger, og tænker, at der er elementer af det, I gerne vil bruge, så tag templaten og brug det, I kan, og gør det til jeres. Tilføj noget, eller fjern nogle elementer, eller omtolke det, I egentlig ser. Det er jo helt op til den enkelte, hvordan man synes, at man skal lave det her. Jeg starter lige med at få limet min døjlig her. Og jeg putter bare lim inde i midterdelen. Og så sætter jeg den her ish. Så skal jeg have de her hjerter, jeg har her. Skal jeg lige blive enig med mig selv om, jeg vil have den vej, det tror jeg. Nej, det tror jeg ikke. Jo. Det vil jeg. Vi sætter den her. Nu bruger jeg meget sådan den skabelon, der er her. Det kommer til at ligne rigtig, rigtig meget, i hvert fald i vores udgangspunkt. Så kan vi altid se, om vi får lavet noget andet. Og skubber jeg lige til billedet. Her vælger jeg at sætte den lidt lavere, end den egentlig er. Fordi her der sidder den faktisk ret meget i midten. Og så sætter vi cirklen ind her, oven på døjlen. Sådan. Så skal vi have denne her. Den skal vi have lidt ned under døjlen, hvis vi skal følge det her billede. Hov. Så skal vi lidt ned under her. Og nu går jeg lidt væk fra det her med, at cirklerne og stregerne og alle de her ting skal være i lige linjer. Nu lader jeg det være sådan lidt skråt. Det skaber også sådan lidt andet for mit øje. Og jeg sætter den der. Så har vi den lille her med stjernerne på. Den smider vi lige her ned. Og så har vi vores kork-element her. Den sætter vi her. Og trækker den lige sådan lidt ud til siden.
det her det er så egentlig ret hurtigt sådan skitset denne her tegning. Og alle de her dele, jeg nu har punchet, som jeg ikke tænker, jeg skal bruge, dem lægger jeg selvfølgelig over i min kasse, og så har jeg dem til andre situationer, hvor jeg vælger at bruge noget af det her. Men når jeg nu har gjort det her, så behøver jeg ikke ligesom at sige, nu er jeg færdig, nu har jeg gjort, hvad jeg skal. Jeg kan jo lege videre. Jeg tømmer bare lige lidt af tingene her på mit bord, så vi får fjernet de der ting, vi ikke skal bruge mere, så er det lidt nemmere at finde mig selv her. Så kan jeg altid rydde op bagefter. Sådan her. Så tænker jeg, at den her skal have noget mere på, fordi det her det havde sikkert været fint til et kort med en tekst på. Men der er jo forsiden. Så derfor så vil jeg have noget mere et eller andet på. Og noget af det, jeg næsten altid gør, det er noget med sommerfugle. Så jeg tager lige min sådan mest oplagte kasse med sommerfugle, der er der i forvejen. Og det er ikke sikkert, at vi kommer til at bruge dem, men vi kan altid starte herover. Se her, der er faktisk en, sådan en pæn stor en. Det er faktisk et klistermærke. Men sætter jeg den på, så forsvinder cirklen. Så den er måske lidt for voldsom at putte på. Der er også nogle andre her. De her, de er blå, det kan vi ikke. Det er også en sort. Det er et eller andet, jeg har købt en gang, og så havner det her nede i min sommerfuglekasse. Så har jeg også nogle træsommerfugle. Dem kunne man jo også godt tage lidt i spil. Jeg tror lige, jeg tager lidt forskellige frem her. Det behøver ikke være de samme. Man skal huske at bruge, hvad man har på lager. Og ikke hele tiden bare blive fristet og købe noget nyt. Ligesom mig. De er ikke helt ens, de her. Jeg kigger lige, at der ikke er nogen, der har skrevet noget. Men jeg tænker, at vi går væk fra skabelonen her, og så vil jeg have noget sommerfugle på. Og jeg tænker godt, at jeg vil have den her på, som jeg havde lige her. Så jeg putter lige godt med lim på, fordi det er jo noget, der kan blive slidt, når det er i sådan et album her. Så vi har en sommerfugle på her. Og de her, de er så lidt store. Men så har vi jo dem her, der er i forskellige størrelser, og der kunne jo godt. Man kunne jo godt på en eller anden måde få puttet de her sommerfugle. Lave sådan en stime, der er på vej her. Bare fordi vi kan. Og de behøver faktisk ikke at være træfarvede, de her sommerfugle. Jeg kan jo i princippet tage min sommerfugle. Jeg kunne også emboste den og alt muligt andet. Men jeg tænker, det tager sådan en god del af tiden, hvis jeg gør det. Men jeg kan også bare sværte dem. Vi ser her. Nu er den her blevet farvet kontra den her, der ikke har noget på. Eller jeg kunne have puttet noget stikkels ovenpå, så jeg får det her glimmer-effekt. Eller jeg kan bruge nogle af de tusser, jeg har her. De her gel-roll-penne. Og jeg skal lige se, det er denne her, som har noget glimmer. Så den kan jeg jo bruge til at tilføje noget glimmer hernede på min sommerfugl. På en eller anden måde. Jeg kan jo gøre, som jeg selv ved. Jeg ved ikke helt, hvor meget I kan se det. Det er sådan lidt med lyset her. Men nu har jeg givet lidt liv til den sommerfugl, eller de sommerfugle, som jeg vælger at sætte hernede. Godt være, det er sådan lige lidt for mange, jeg har sat. Men vi putter lige noget lim på, og så placerer vi lige nogen. Så kan jeg putte lidt glimmer på bagefter. Se, der var en mere. Skal vi ikke have en tredje på her? Og så havde vi den her, den var tegnet. Den sætter vi lige her. Så nu bygger jeg jo simpelthen bare videre på den plan,
som jeg egentlig startede, eller den skabelon, jeg startede med. Og det havde jeg jo ikke behøvet, men det vælger jeg lige at gøre, fordi jeg kan. Jeg skal lige se, om vi skal have en hernede. Det tror jeg, vi gør. Vi sætter lige en sådan halv skjult her. Så vil jeg gerne have, at den her døjlige ikke kommer til at løsne sig alle mulige vejen, så jeg bliver lige nødt til at give den lidt lim her rundt i kanten, fordi det er jo en bog, hvor jeg bladrer i. Så nu hæfter vi lige de her dele, der stritter lidt. For det er så ærgerligt, at det bliver sådan noget krøllet noget, når det er sådan noget rigtig døjlige her. Sådan. Så tager jeg lige min gelpen her, og så giver jeg lige alle de her sommerfugle lidt krams, i stedet for at bruge stikkels. Normalt så ville jeg bruge stikkels, men det her, det er jo tørt med det samme. Og jeg skriver egentlig bare sådan et H her på min sommerfugle. Det er simpelthen bare for at give noget kontrast og noget liv på dem. Her skal de godt være lidt kedelige, når de er sådan helt flade, som de her er. Og den her kan også få lidt. Jeg giver lige en lille smule her på den her, som har noget udskæring og noget sådan, altså der, hvor man har brændt træet lidt. Så den får lige sådan en glimmerkant her. Sådan. Så det er sådan en ret hurtig og simpel ting her. Jeg venter med at sætte min forside på i dag, til vi har lavet bagsiden. Og det er fordi, jeg tænker godt, at bagsiden kan drille mig lidt. Jeg fjerner lige alle de her sommerfugle. Så kan vi se, om de skal i spil til min bagside også. Det ved jeg ikke helt endnu. Denne her skal, ligesom den plejer, så skal den have nogle af de her røde pyntesten på, men dem venter jeg mere at putte på, til den kommer ind i albummet. Eller, hvad hedder det, når den er sat på siden her. Men nu skal vi lave bagsiden. Og bagsiden, den bliver altså lidt anderledes end det, vi har lavet før, fordi jeg tænker, nu skal den kunne noget, den her bagside. Så jeg har selvfølgelig et stykke mønsterkarton til. Så har jeg min måned, hvor jeg har besluttet, at det er denne her del, jeg skal bruge hver gang. Jeg har også besluttet, at mine måneder ikke må ende med at blive ens. Så det betyder, at jeg skal finde på noget nyt hver gang. Og der synes jeg, det er lidt svært at finde på idéer, så nu hugger jeg noget. Men det første, jeg gør, det er, at jeg skal lige... Ej, det var da det dummeste, du kan gøre, Sus. Jeg tager lige en saks, og så klipper jeg min månedstop af her. Fordi den skal jeg starte med og have styr på. Sådan. Og alle de her stykker, vi ligesom klipper af, der er nogen, der kan sige, at det er jo spildsus, du har lavet de der sider, hvis du ikke bruger dem. Og det her, det er jo bare for at give jer idéer til, at man behøver ikke at bruge sådan en kalender at sætte på. Medmindre det er det, man gerne vil, så kan man jo lave alt muligt andet. Og nu gør jeg ligesom, jeg har gjort på... de fleste sider, når jeg ikke har brugt hele siden, så har jeg klippet den her ud. Og den skal jeg have op i toppen, så den sætter jeg lige på, for det er lidt vigtigt i det næste, jeg skal lave her. Fordi jeg skal lave et flipsystem. Og jeg kan lige så godt sige, at lige det her flipsystem har jeg ikke lavet før. Jeg har lavet andre flipsystemer, så nu er jeg lidt spændt på, om det her det kommer til at virke som forventet. Men nu har jeg klargjort min base, så vil jeg tage nogle af de her rester, og så vil jeg skære nogle dele, og det har jeg gjort. Jeg har tre familiemedlemmer, som har fødselsdag i september. Og derfor så har jeg lavet tre elementer, som består af nogle røde. Skal jeg lige finde her. Nogle røde firkanter, jeg har rundet. Og de skal have sådan en størrelse, og nu håber jeg på, at det kan være der. Så de kan være her indenfor. Det bliver spændende at se, om det her kan lade sig gøre, eller jeg er på glat is. Det kan det godt lige, så det håber jeg. Så har jeg lavet, hvor jeg simpelthen har brugt bagsiden.
har jeg skåret nogle firkanter, der kan komme ovenpå her. Så har jeg lavet nogle firkanter, der er lidt mindre. Og det skal nok komme lidt ind på målene. Og jeg har lavet nogle firkanter, hvor jeg så har sat nogle navne på. De elementer skal jeg bruge til de flip, jeg skal lave her. For jeg skal lave tre flip. Nu viste jeg to. Så har jeg gjort lidt andet. Jeg har taget en Simple and Basic die. Man kan bruge hvad som helst, men det var fordi, jeg godt ville bruge den her, eller dele af den her lange tag, som skal være mit trækkehåndtag. Så den har jeg skåret ud, og jeg har skåret nogle røde, fordi jeg tænkte, de skulle være røde. Men det har jeg fortrudt lidt. Jeg skal lige gøre sådan her, fordi jeg tror, at det bliver for meget rød. Så derfor så har jeg også skåret nogle, kvistkarton. Og der har jeg jo selvfølgelig brugt de rester, som jeg har fra her. Og det vil sige, at de er ikke fuld længde. Men det gør ikke noget. Fordi jeg skal ikke bruge hele længden. Eller det tror jeg ikke, jeg skal. Det finder vi ud af. Men jeg har i hvert fald skåret tre, fordi jeg ligesom skal lave sådan et træk- og slip-system her. Og det betyder, at jeg har en plan om, at jeg skal have de her tre siddende her. Og så det her, det er mit mit topflip. Vi kan lige starte med at bruge kun én. Og jeg er lidt spændt på, om det kommer til at kan være der, eller jeg laver forkert, men vi prøver. Så sådan er ideen lidt, at det her, det bliver min kalender. For der var tre, der havde fødselsdag. Så for at lave sådan et flip, så skal man have lavet det her, til det kan flippe. Og det skal ned i nogle riller, som vi skal have lavet. Og der er jeg lidt spændt på, om de her riller kan være der, uden at ødelægge kartonet. Men det bliver vi bare nødt til at prøve af. Så det første, jeg gør, og ellers så må vi så bare sige, at det lykkes ikke, og så må jeg finde på noget andet. Fordi jeg tænker, at vi slutter om cirka en time, uanset hvad. Fordi ja, så passer det min kæreste at komme retur og få sin løvetur, og så skal jeg nemlig have noget at spise. Så det første, jeg gør, det er, at på de her lange, jeg har, nu skal jeg lave mit flip. Og vi tager lige og koncentrerer os om en, som består af en lang tag, en firkantet, en lidt mindre firkantet, og en mindre og en mindre. Det, der er lidt vigtigt, det er, at vi koncentrerer os om de her to, det er baserne. Det her, det er pynt, så målene på dem er ikke så vigtigt. Men baserne, den første base, vi skal have, den mindste, den skal være samme størrelse som vores træk, eller en lille smule større, men ikke meget. Nu kan jeg vende den om her, og så kan I se, hvad forskellen er. En lille smule størrelse større her. Jeg tænker, at den cirka er en ottendedel tomme bredder. Så målene afgør jo, hvad det er for en træk og slip, som I vælger at lave. Det er den ene del. Den næste, I skal bruge, den skal være lidt større. Og det, der er vigtigt her, og det kan måske være lidt svært at se, det er, at den afstand, man har fra den ene og den anden, det er maks den størrelse, som vores rille på flippet skal være. Og det er måske lidt bøvlet, men jeg skal nok forklare det. Det første, jeg lige gør, det er, at jeg skal lige have bredden på denne her, bare så jeg lige ved det. Den er 4. Så jeg har maks 4 og kan arbejde med inden for det her. Så hvis jeg nu er smart, så bruger jeg maks 3 3/4 dele. Det tænker jeg også er rigeligt. Jeg tror faktisk, jeg skal nøjes med at sige, at jeg bruger 3,5. Så jeg har maks en længde, der er 3,5. Det skal jeg lige være opmærksom på. Jeg lægger lige denne her, og så tager jeg den store firkant. Og den placerer jeg så her. Man kan godt få nogle faste mål, men det er fordi, nu laver jeg det jo lidt sådan tilfældigt. Hvis denne her går ud i 3,5, så har jeg det her stykke, der bliver synligt. Så hvis jeg synes, det er for meget, hvis jeg kun vil have for eksempel sådan et stykke, der er synligt, så passer det, at den kan være inden for min side. Det eneste, jeg er ved at finde ud af, det er, kan det her være på min side? Og det kan det godt. Så jeg vælger at gå med, at den afstand, jeg har her, er også cirka den afstand, jeg skal have her. Så nu lægger jeg denne her i. Så
Så tager jeg den firkant, der skal være min forside. Og så finder jeg den rille, jeg skal vælge at bruge her. Og enten så skal jeg i 3 i forhold til det her mål, det skal jeg ikke. Jeg går op i 3 en 8. del. Det er det første sted, jeg laver en falselinje. Og nu kan jeg se, at en af dem her har jeg faktisk fået vendt den modsatte vej. Så jeg skal lige gøre noget andet. Jeg skal nok sige det igen, vi kommer til at lave det hele 3 gange. Jeg skal bare lige have rettet den her kant. Det er altid så ærgerligt, når man får de der løftekanter. Det her, det bliver forsiden. Og når det her det er forsiden, så skal jeg lave false linjer på bagsiden. Så derfor så vender jeg den om. Så blev jeg enig om, at det var 3 en 8. del, jeg skulle lave en fals. Så der skal jeg lige have den første. Og så skal jeg lige tænke, er jeg ved at gøre noget dumt? Det er jeg. Vi vender den lige om og gør det på forsiden. Vi laver en fals på forsiden ved 3-1. Og så laver jeg en fals, som er en kvart tomme, altså en fjerdedel. Det vil sige 2/8, så er jeg herude. Så jeg har lavet 2 false linjer. På cirka, eller på en afstand på en fjerdedel. Og jeg skal gøre det samme på alle sammen, så hvis det går galt, så går det galt på alle. Men nu beslutter jeg, at det er sådan, det skal være, så det skal være en halv, og så en fjerdedel længere hen. Den er der. Nej, undskyld, ikke en halv. Ved 3 en 8. del, og så er det faktisk ved 3 8. dele. Nu har jeg falset de her dele. Så skal jeg have foldet. Og da jeg har falset her, så folder vi nedad. Og det var det, der gik forkert. For jeg havde faktisk ret i det, jeg skal. Det er så lige meget. Vi skulle faktisk have bukket den her vej. Men vi bukker i hvert fald på de her 2 fals. Så man får sådan en æskelignende kant. Og nu er det jo fordi, jeg genbruger, så derfor har vi noget med striber på. Jeg kunne også vælge, at striberne var min forside, at de kommer til at se sådan her ud. Det kunne jeg også. Det skal jeg måske hellere gøre, så det ikke bliver så fersk. Det tror jeg, vi gør. Vi bruger striberne. Så vender jeg den lige om, så gør jeg det sådan her i stedet for. Så sådan og sådan. Og det samme gør jeg på den her. Sådan og sådan. Og den sidste. Sådan og sådan. Og jeg kan sagtens lave det her på et kort. Man behøver ikke have 3 flip, man kan nøjes med et enkelt. Princippet er det samme. Når jeg nu har de her flip ting. Det der så er i det, at nu tror jeg gjorde noget forkert. Bum bum bum. Jeg skal lige se, hvor jeg kommer hen, når jeg lige tager den der. Nej, det går nok. Det går nok. Jeg har 2 false dele her. Nu skal jeg så have skåret den af i længden. Og det behøver ikke være 100%. Men det skal være sådan, så den mindste røde firkant, vi havde, den kommer til at være på indersiden af det her. Så jeg kan jo finde et mål, og jeg sætter bare en finger her, og så tænker jeg, at det er det, jeg skærer. Og så skal I nok få lov til at se, hvordan det ser ud bagefter. Jeg skal lige finde mit mærke. Og så laver jeg lige lidt. Så skærer jeg alle endestykkerne af her. Nu skal jeg lige se, nu kan jeg jo ikke huske, hvad mål det var, jeg besluttede, jeg var på. Der og en halv, sådan. Og vi tager lige en mere. Der og en halv, sådan. Så skal vi finde det ud. Sådan. Så nu ser det sådan her ud. På alle 3 dele. Sådan. Så fordi det her bliver en side, der sidder fast på denne her, så bliver jeg nødt til at have mit udtræk herover. Ellers så kunne man have valgt det til den anden side. Så det skal man lige beslutte. Når man så har de her 2 foldeting, eller hvad man skal sige, så er det vigtigt, at man lige skubber den ud. Og jeg skal huske, at mine skal vende denne her vej. Så på den første fold,
der ligger man den ned her. Sådan. Og på den første fold, der tager man så, skal jeg lige finde dem, der, der og der, de tre mindste firkanter. Og det, der er så lidt vigtigt nu, det er, at den her bliver limet op til den her kant. Den må ikke gå ud over, den må kun gå op til kanten. Så jeg putter lim på denne her del. Og fordi jeg har rundet hjørner, så skal jeg lige passe en lille smule på her over hjørnet. Og så tager jeg den her firkant, får den placeret op til, og så meget i midten, jeg kan. Men den må ikke gå ud over kanten her. Så nu har vi lavet sådan en her, hvor vi har sat den her på den øverste del. Det samme gør vi på den næste, og den næste, og den sidste. Op til kanten, men den må ikke gå ud over. Altså ud over denne her side. Sådan. Og den sidste. Sådan her. Jeg skal lige se, om den lyset, hvor den er. Den kan godt trækkes en lille bitte smule mere. Sådan. Det næste, man så skal, det er, at man skal have den her trykket ned. Så nu får vi lige et ekstra stykke frem her. Så tager man de store, man har lavet, og de skal nu limes kun på den del herop. Og så skal de sidde på her, og derfor så er det lidt vigtigt, at når jeg nu får sat den på her til kanten, fordi den skal sidde på samme måde som den anden, op til kanten, ikke ud over. Kun lige op til kanten. Det er, at den får gemt den nederste del. Og her vil I kunne se forskellen, når jeg får sat den på. Det er lidt vigtigt, at den yderste dækker den inderste. Så nu sætter jeg lige på denne her del. Det kunne også være tape. Og så tager jeg en af de her firkanter. Får sat op til kanten. Så tæt på jeg kan, uden at gå ud over. Der må gerne være en lille smule synligt, hvis man gerne vil have det. Og så skal den nogenlunde stadigvæk være i midten. Sådan, når jeg så vender den om, så vi kunne se, at de, der nu sidder to her, sidder lidt ligesom sådan en flipbog. Det gør vi alle tre gange. Så lige på denne her del. Røg min måtte lige op her. Sætter denne her på. Ups. Op til kanten og prøver at få den så centreret, jeg kan. Og jeg kan måske kigge lidt her og sige, ser det ud som om, at der er lige meget afstand på hver side, når jeg kigger fra den anden side. Men ellers lidt skævhed gør altså ikke noget. Og den sidste. Sådan. Og den her. Den sætter vi så på. Så nu har jeg tre elementer, der ender med at se sådan ud her. Hvor den firkant, jeg har øverst, det er den store. Sådan her. Og så skal jeg lige have lidt at drikke. Nu er det, vi skal lave det her element, så det kan trække og flippe. Og det betyder, at man skal have sat den inderste del her, den skal sidde fast. Fordi hvis den sidder fast, så når man trækker, så laver den et flip. Kan I se det? Jeg ved godt, at min hånd flytter sig, men det er, fordi jeg kan ikke holde det helt stille. Så hvis den her del er sat fast, så kan det flippe. Men for at vi skal kunne trække i den her, så skal man enten have et bånd. Det kan man vælge at gøre. Man kunne, hvis man kun havde en, så kunne man sætte et bånd på tværs her, som holder trækket ned, så man kan trække heromme, og så den her limet på båndet, så kan man faktisk lave sit træk. Det kunne være den ene måde at gøre det på. Vi skal så gøre det på en lidt anden måde.
Og der har jeg taget, jeg har tilfældigvis det her gavlhuset dejsæt til at lave tekststrimler. Der har jeg fundet en, som har en størrelse af, at jeg kan få den igennem her. Så nu skal jeg hernede på, skal jeg have lavet tre huller, og det er så det, der kan blive lidt tricky. Fordi det her, og der bliver jeg nok lige nødt til at få sådan lidt hjælp fra mig selv her. Fordi hernede skal jeg have det her til at være nogenlunde lige. Så jeg tager lige og får dem sat på her med noget post-it, så jeg har en idé om, hvor de skal være. Fordi jeg skal lige beslutte mig, hvor mine huller ender med at skal sidde henne. Og de her flips skal jo ikke komme op og slås med hinanden, men hullerne skal heller ikke gå ud over kanten. Og jeg kan måle bagefter. Lige nu er det bare for at få en idé om, hvor skal de være, så de kan være inde på siden, uden at gå op i mit datofelt her. Det tænker jeg godt kunne være der. Og så er det så, at jeg skal have sat dem her på, og de skal være lidt tilbage. De skal ikke være i midten af den her firkant, så de skal en lille smule tilbage her. Så nu kan jeg lige måle, hvor langt væk jeg er fra kanten. For så har jeg en idé om, hvor jeg vil skære mine huller. Og jeg tænker, at jeg er 1¼ fra kanten. Så bliver jeg nødt til at finde en blyant. Og så lige lave nogle mærker. Fordi jeg skal have en idé om, hvor de her skal være. Så Nu det her mål kan I ikke gå ud fra, men i det her tilfælde, der er en fjerdedel fra kanten her. Og så skal jeg ligesom have en idé om, jeg rykker lige, så jeg bedre kan ramme her. Så skal jeg have en idé om, hvor er midten i de her tre felter. Så hvis jeg nu måler op for toppen, så beslutter jeg, at, se om jeg kan, imens jeg holder her, det er fordi det er ved at flytte sig lidt. Sådan. Skal det nemlig ikke så godt fast, sad det heller ikke. Gør lige sådan der. Der. Jeg skal have fundet, hvor cirka min midt er. Og min midt, den er ved 1¾. Skal vi sige det? Vi siger 1¾. Og så hernede, der er jeg nede i 1¼, det bliver svært det her. Jeg tror lige, jeg gør noget andet. Jeg sætter lige en markering her. Og det her, det er jo sådan noget fiddelihut-lege noget. Og man skal selvfølgelig ikke lave sådan noget bøvlet noget, hvis man ikke synes, det er sjovt at sidde og fikse lidt med det her. Nu har jeg lige sat tre mærker. Det er lidt svært at se. Og denne her skulle være 1¼ ind, så den skal jeg lige have fundet afstanden på. Den er der. Og så skal den være her. Og så har jeg en streg og en streg, så derfor skal denne her være cirka i midten imellem de to streger. Og så er det lidt vigtigt, at den sidder fast, og den bliver der, at den ikke flytter sig. Og så går jeg nu over min Big Shot, og så skærer jeg hul. Og jeg kommer frem igen, fordi vi skal lave hele tre huller. Så vi kommer til at gøre det her en gang til. Sådan. Så har jeg skåret det første. Så skærer jeg et hul mere. 1¼. Sådan. Og denne her skal op til min lineal. Og jeg skal have den midt imellem mine små markeringer efter bedste evne. Det er her. Og vi sætter lige den på, og så skærer vi et hul mere. Og så håber vi, det går godt. Sådan.
Og vi gør det samme på den sidste. Og man behøver jo ikke lave tre huller. Det er bare fordi, jeg har valgt at gøre det her med et flip. Man kan jo også lave et flip, et vandfaldsflip den anden vej. Det kunne vi måske også lave på en af månederne, en af de sidste måneder. Jeg kan ikke huske, om jeg har nogen, hvor der er flere fødselsdage på. Jeg skal lige se her. Hvis vi har nogenlunde den afstand der. Det er ikke helt så vigtigt, hvor de her sidder, andet end de selvfølgelig skal sidde. Så det vi ender med at sætte på her, vores flip, det bliver pænt. Og så skal de sidde så lige som muligt, når vi har flere af dem. Hvis man kun har et, så er det selvfølgelig nemmere at lave. Men det kan vi lave på et andet tidspunkt. Jeg skal nok lave et kort, hvor man laver den her flip-ting på. Det kunne være en af de næste dage måske, at jeg bruger den. Så skal jeg lige have fjernet mine små blyantstreger, fordi det er rigtig god til at glemme. Så den visker vi lige ud. Og her. Og her. Og så håber vi, at det sus har sat gang i her, det virker. Det jeg så skal nu, det er, at jeg skal have bygget det her op. Så dem jeg har her, dem skal jeg have sat ind i det her flip. Jeg fjerner lige det her, så det ikke forvirrer øjnene. Min flip skulle trækkes ud til den her side, fordi det er en måneside. Så nu skal jeg tage de her dele og putte igennem. Sådan her. Og sådan her. Og det er vigtigt, at når man har lavet sådan et system, at det i første omgang går ud over kanten. Det er lidt vigtigt. Altså her, går ud over kanten her. Fordi så har I lavet hullet et sted, der giver mening. Fordi nu skal vi have det her. Og se, nu gjorde det forkert. Hvad er det, jeg laver? Tænke. Nå, det er jo fordi, jeg tænkte, at jeg skulle det. Det skal jeg jo ikke for pokker. Jeg skal lige tænke lidt om her. Hvad gør jeg? Det er fordi, jeg... Det skulle egentlig have været helt herude, men det kan det ikke være på siden. Fordi det skal gå ud over kanten, hvis jeg skal kunne få fat i det, og det skal det ikke. Det skal være inde på siden. Så jeg skal faktisk have et hul mere. Se, sådan kan det gå. Men det kan vi jo godt lave. Uden at vi behøver at lave det som et hul. Jeg skal lige tænke. Hvad gør jeg? Jeg tror bare, at jeg tager denne her. Og så skal jeg lige se, at jeg har den der. Det kan jeg godt. Og så sætter jeg et mærke. Jeg sætter et mærke. Her. Jeg gør lige noget andet. Hvis jeg havde sådan en lang en, der kunne lave et hul, så kunne jeg gøre det nu. Ellers så kan jeg tage dem her, og så kan jeg lave to huller mere. Og det er simpelthen fordi måden, det her er lavet på. Men jeg er lidt bekymret for, at det går galt. Hvis jeg laver tre huller, de kommer til at sidde skæve, og det gider jeg ikke at have. Så nu prøver vi lige at se, om denne her den er lang nok. Det er den ikke helt. Mit mærke var der. Nej, det er det ikke. Så jeg bliver nødt til at gøre det med en skæremaskine. Og nu håber jeg ikke, jeg er forvirret for meget. Jeg skal simpelthen have skåret et hul i mit karton. Og jeg har min markering her. Og jeg skal nok prøve at forklare lidt nærmere, hvad det er, det her går ud på. Men jeg skal simpelthen have lavet en rids her. Og jeg skal lige langt nok ned. Så undskyld, hvis jeg kraver for meget ind i billedet. Jeg tror, jeg skal være der. Jeg har simpelthen lavet en lang rids. Og det, hvis man havde lavet det som et kort, så ville man gøre det lidt anderledes. Men jeg skal have den ind her og ud herover. Og derfor så er min rids ikke lang nok. Jeg kunne skære igen, men nu tager jeg bare en saks. Og så klipper jeg lige. Jeg skal lige have en lidt mindre saks. Klipper den lige lidt højere. Jeg kan også se, at jeg var ikke helt oppe ved min markering.
Og hernede er nok heller ikke langt nok. Men jeg skal simpelthen have dem her ned i hullet, og så skal de ud her. Så tager jeg igen ned i hullet og ud her. Og så skal vi lige tjekke, at den sidste kan være der, og stadigvæk være i hullet uden problemer. Så skal vi lige sikre os, at de nu også kan være ved siden af hinanden. Så hernede skal jeg lige, lave den her rille en lille smule længere. Sådan. Det jeg så gør nu, jeg bliver faktisk nødt til at have alle tre i, så jeg skal prøve at gøre det så godt som muligt, fordi jeg skal lige have dem her placeret. Så nu sætter jeg dem, så de sidder cirka i midten, og jeg bruger et eller andet til at sørge for, at de bliver der. Jeg tager den næste her. Den skal også cirka være i midten, og laver en eller anden afstand, jeg har lyst til at have imellem de to. De må bare ikke røre hinanden. Der. Sætter lige den på, og så prøver vi lige den sidste. Og så kan jeg altid justere lidt på dem, hvis jeg synes, at de skal kunne flytte sig noget mere. Den i midten, den stak af. Vi tager lige en post-it i stedet for. Så sådan cirka her skal de sidde. Ikke lige den der, den skal sidde i midten. Ish. Ish, ish. Sådan. Vi klister lige lidt fast her, og så koncentrerer vi os af om en af gangen. Nu har jeg simpelthen fået sat dem, og det er jo kun fordi, jeg har flere, at det bliver lidt bøvlet. Men det jeg gør nu, det er at koncentrere mig om den øverste. Så jeg tager lige denne her af. Jeg har puttet den ned under denne her strop, som vi jo også kunne have sat på. Nu skal jeg så have sat denne her del fast. Altså den første del skal limes på. Og den skal limes nede på det her stykke. Så jeg skal have den bukket ned, som den er her, så den er helt flad. Og så skal jeg have lim nede på det her stykke. Og da jeg ikke helt kan se, hvor langt den går, så vælger jeg at tage cirka midten og ned her og putte lim på. Og så lægger jeg denne her pakke, som nu lige rykket sig, dut, ovenpå. Og så skal den lige tørre. Jeg holder lige på den sådan her. Så skal jeg gøre det samme ved den næste. Jeg får lige placeret den, hvor jeg synes, den hører til. Og vi gør nøjagtigt det samme som før. Vi åbner hele pakken, putter lim på cirka halvdelen af den her del, og lukker ned. Og så skal vi lige have den til at sidde fast. Og gør det samme på den sidste. Jeg skal lige en lille smule ud, tror jeg. Lukker op. Og lim på cirka halvdelen. Og lukker ned. Sådan. Så skal vi lige... Jeg skal lige give det et øjeblik til at hæfte her. Så kan jeg lige tjekke og se, om der er nogen, der er gået i panik. Det er der ikke. I nøjes med at kigge og se, om Sus laver brøller. Det er også en rigtig god taktik. Så er det mig, der gør det galt. Men jeg tænker, det nok skal blive godt. Så slipper jeg lige her. Og så tager vi de her. Yes. Live bliver gemt. Nu har jeg limet den fast, så når jeg nu åbner her, så prøv at se, hvad der sker med den her. Kan I se, at den her bliver større? Så nu virker flippet. Jeg skulle bare lige sikre mig, at den hænger fast. Så nu gør vi det omvendt. Nu tager jeg fast i den her tag, og så kan jeg lave flippet. Og det samme kan jeg her. Og jeg kan lave flippet her. Så når jeg skal lime det her på min bagside, og det kan vi godt gøre nu, så skal jeg jo være opmærksom på, at det her skal kunne løbe frit. Men jeg må godt putte en lille smule lim imellem, så det ikke bliver sådan noget wobble-wobble noget, eller hvad det hedder, sådan noget, der sådan kører lidt frem og tilbage. Vi gør sådan her. Og så putter vi lim op her.
Og så giver jeg lige bare en lille bitte smule her. For at sikre mig, at den kommer til at sidde rigtig godt på, og så skal jeg selvfølgelig huske at vende det den rigtige vej. Og vi sætter den på her. Og får den lige rykket der, hvor den skal være. Sådan. Og så tager jeg lige min bone folder og lige sikrer mig, at jeg får det på. Og så tjekker jeg lige, at det stadigvæk kan flippe. Det kan det godt. Og den her, den flipper også fint. Og den sidste flipper også. Så nu skal jeg egentlig til min pyntning. Og jeg havde lavet navnene i forvejen, for det ikke skulle tage alt for lang tid. Så har jeg en eller anden sæd ved siden af mig, der giver mig nogle informationer om, at Benjamin, han har fødselsdag som den første. Og han har fødselsdag i, eller er født i 2002, og nu vælger jeg bare på denne her at skrive det. Sådan. Og Henrik, han er den næste, der har fødselsdag. Han er født i 1970, så det skriver vi her. Og Birte er den sidste, der har fødselsdag, og det er i 1946. Sådan. Så er det her ligesom overraskningen, der kommer frem, og det her det er forsiden. Så har de også nogle fødselsdage, så dem finder jeg lige. Vi har, skal jeg lige få den sidste med her. Vi har den 7. Så vi laver lige en med et 7-tal på. Så har vi en den 8. Sådan her. Og den 27. Sådan. Og denne her. Sådan. Men det kan jo hurtigt blive for kedeligt. Det bare er sådan, så derfor vil jeg lige noget andet. Lige i 2 sekunder. Søren, gider du at hente Lasse? Nu er farmand kommet hjem og står nede i køkkenet, så nu gider jeg ikke være her. For at det ikke skal blive for kedeligt, så vælger jeg at lave den her syning. Og jeg gør det jo bare helt i hånden. Ingen hjælpemidler, bare der, hvor jeg nu synes, jeg vil gøre det. Det er det, der for mig gør det fedt og sådan lidt mere rustik af, at jeg bare gør det, som det falder mig ind. Og nogle gange, så bliver det super og perfekt, og andre gange, så bliver det sådan lidt derefter. Men så giver vi simpelthen den her lidt liv, og vi skal også have noget flag på og sådan noget, så vi kan sagtens nå at gøre mere ved den, så det ikke bliver så kedeligt, som det måske ser ud til at være lige nu. Men vi laver lige lidt pynt her. Og selvom at klokken skulle nå at blive halv, så skal jeg nok nå at lave det færdigt. Det var mere, hvis jeg lavede noget bøvl, så blev jeg nødt til ligesom at sige, det må jeg lave som en ommer. Men det fungerer fint, det her, så vi skal nok lave den færdig. Sådan her. Og hvis I har skrevet noget til mig, så ser jeg det ikke, fordi nu har jeg fokus på at lave mine streger her. Og jeg tænker også, at vi skal have streger ind på inderdelen. Så vi kører lige en tur mere. Og det er som sagt bare rester fra nogle af alle de måneder, hvor jeg ikke brugt hele kalenderdelen. Der har jeg jo fået rester af karton tilbage, og bagsiden den indeholder striberne, som I vil kunne se, når ikke lige dem her. Den her gør. Så det er simpelthen nogle af de rester, der har været. Jeg tror faktisk også, jeg lavede et udprint, hvor at min printer trak kartonet skævt, så det kan være, at det er det stykke, hvor at der slet ikke var noget på nogen side, fordi den simpelthen trak det skævt.
Sådan kan det jo gå. Men så bruger vi bare resterne til noget andet. Og når jeg har lavet den her, så er jeg jo godt i mål. Så skal jeg ikke finde på så mange nye idéer, vi er ved at være i mål. Det er meget godt. Fordi min hjerne, den kører på højtryk, når jeg sådan skal tænke lidt over, hvad skal jeg lave i denne her måned. Og det her har jeg også tænkt lidt over. Og så blev det sådan et lidt mere kompliceret ting her. Så nu skal vi egentlig have bygget det her op, så vi kan starte med at åbne dem. Den første, der havde fødselsdag hos mig, det var Benjamin. Så ham sætter vi på her. Og jeg kunne have krydret det her med at have stemplet et eller andet citat herinde på indersiden for eksempel. Det har jeg ikke lige planer om. Men det var Benjamin, og så var det Henrik, og så var det Birte. Så dem sætter jeg ind her. Det er vores surprise, at vi får at vide, hvem er det, der gemmer sig inde bag lågerne her. Sådan. Og her kunne jeg jo lave en eller anden pynt eller noget andet. Så jeg kan også bare lave sådan en rigtig gammeldags kedelig stjerne. Og hvad skal vi sådan her? Det er jo det, man hele tiden skal tænke på, at det er jo sådan en planerting. Der må godt være noget sådan flot, og der må også godt være noget, som bare er ren sådan leg og fornøjelse. Og nu gjorde jeg jo det lige med den sorte. Nu tror jeg lige, at jeg tager den her glimmerpen. Og så tegner vi lige lidt her på, skal jeg lige beslutte mig, hvordan jeg gør det, på de her streger. Så det ikke bliver helt kedeligt. Sådan. Jeg kunne faktisk bare køre den her. Prøver vi på den ene. Og køre den lidt skævt af den anden. Så er det ikke helt ens. Den her, den får en yderside. Og en inderside. Og en yderside. Og en inderside. Så er der sådan lidt ekstra pow-pow og pynt på det. Så lukker man den. Og så sætter man sine forsider på. Og lige i mit tilfælde her har jeg valgt, at de bare skal være i nummerrækfølge. Så det bliver de selvfølgelig sat på her. Og der lavede jeg lige gris. Og så skal vi selvfølgelig også have skrevet september, og vi skal have flag på. Og jeg tænker måske også, at vi skal sætte noget bånd eller noget i den her trækkedel, vi har. Sådan. Så skal vi lige have tømt ud i min bøtte her. Fordi jeg har noget til at gøre min forside sådan, eller ikke min forside, min side her, sådan lidt mere lidt kreds, lidt lækkert. Så derfor sætter jeg de her hulforstærker på. Det er alt sammen jo med til at give sådan noget spil og gøre noget ved den her side. Så det, man måske synes, der var lidt kedeligt, det bliver lige lidt mere levende eller spændende at kigge på, fordi at man sætter de her små pynteelementer på. Sådan her. Og så kan jeg ikke huske, om jeg har sagt det før, men hvis der er nogen, der skal med til scrapbooking i Osted, eller Osted Scraptræf, jeg kan ikke helt huske, hvad det hedder, så kan jeg fortælle jer, at planen er lige nu, at jeg skal lave to kurser. Jeg kan stadigvæk ikke fortælle jer, hvad kurserne omhandler, men jeg kommer til at lave to kurser. Og helt hvornår de kommer til at ligge,
ved jeg heller ikke. Det bliver planlagt, når vi sådan nærmer os. Men jeg har lovet at lave 2 kurser. Nu skal vi lige skrive september. Det gik nemlig så fint med mit første kursus her sidste gang. Så gør vi det gerne igen, og så blev jeg spurgt, om jeg ikke kunne lave mere end 1. Så det kan jeg godt. Så skal jeg bare lige overbevise kæresten om, at vi skal være hjemme fra ferie. Så jeg både kan komme lørdag og søndag, ellers så får jeg 2 kurser om søndagen, men det må vi finde ud af. Nu skal jeg huske at stave her. Og dem, der kan komme med, så kan jeg hilse og sige, at det skal nok blive godt. Jeg har fundet på nogle gode ting, hvis jeg selv skal sige det. Og et E, og et M, og et B, og et E, og et R. Jeg kan godt stave. Det var godt. Nogle gange så skriver man forkert, når man gør sådan noget her. Og jeg kunne selvfølgelig have sat det pænt på linjen, men det vælger jeg ikke at gøre. Jeg vælger, at det skal være lidt anderledes. Så nu kan vi sætte den lidt skævt der. Der var det lige ved at gå galt. Sådan. Og så skal vi have flag på. Det bliver vi nødt til. Det var vi ved at glemme på en af de allerførste, der blev lavet. Snakkede meget om de der flag, men det der med at huske, at de skulle sættes på, det var lige ved at gå galt for mig. Sådan. Et R. Sådan. Så står der september, og så var der et eller andet sted, jeg havde nogle flag. Skal nok snart lave nogle flere, kan jeg se. Så vi får lige taget en bunke frem med dem. Og så skal der flag på. Fødselsdag. Masser af flag. Og det vigtige jo ved det her igen, det er, at flagene ikke kommer til at stride ud over den røde ramme, fordi så vil de komme i karambolage med det, der kommer til at ske, når vi får flippet til at køre. Så det skal man lige huske, og man skal heller ikke have sådan noget løst hængende på det her, og heller ikke nogen rindsten og sådan noget oven på det her. Det vil jeg ikke anbefale, fordi så får I for det første højde på, og for øvrigt så kan der nemt være noget, som de skal slås med. Og vi kunne jo lige, behøver ikke altid kun at have det sådan pænt, så nu sætter vi lige lidt her. Jeg kan se, at jeg griser lidt med limen. Vi sætter lige nogle flag herude i kanten. Og vi kan også godt have en i bunden. Den tilter vi også den vej. Sådan her. Så på den her tænker jeg, at jeg måske sætter noget bånd. Og i det vi så trækker i flippet her, så kunne man jo vælge, om man vil have et flag her. Inden, enten herover eller inden på selve fødselarens navn. Man kan have et der. Og Birte kan også godt have et sådan lidt nede i bunden her. Sådan. Og det vil stå og være sådan åben. Den kan ikke komme til at blive helt flad. Så skal jeg lige finde noget bånd, så jeg kravler lige ned i min skuffe her. Og finder et eller andet rødt, tænker jeg. Eller noget sort. Eller noget sort. Hvad har jeg sort? Jeg har noget her. Vi tager denne her. Den ved jeg er sort.
Og så kan man jo sætte noget bånd i det her. På en eller anden måde, hvis man nu ville det. Det kan godt være, at det bliver for småt. Der er noget, der er bredere. Det har jeg. Vi tager lige et bredere. Jeg gemmer jo alle mulige rester af bånd. Det kan jeg simpelthen ikke lade være med. Så bånd er noget, jeg ikke løber tør for, og jeg køber ikke ret meget af det selv, skal jeg hilse at sige. Jeg bruger simpelthen alle de her rester. Nu ved jeg ikke, hvor lange de skal være, men jeg klipper lige tre stykker. Som er nogenlunde lige lange. Og så skal jeg lige se, om jeg ikke har sådan en. Det har jeg. Fordi det, man kan gøre med sådan noget bånd her, hvis man ikke skal have knuder på, det er, at vi simpelthen tager det igennem vores ting, det nu skal sidde på, og sætter det, som man gerne vil have det. Og så kan man tage en hæftemaskine og simpelthen hæfte det sammen. Så får man ikke knude på. Se, den er ikke så pæn. Den klipper vi lige lidt her. Så får de lige. Og så sætter vi dem lidt for skudt. Og så putter vi ind her. Og hæfter igen. Og man kan jo sagtens sætte to hæfteklammer på, hvis man gerne vil det. Det er der ikke nogen regler for. Det styrer man helt selv, hvordan man synes, det skal være. Og jeg kan jo altid klippe dem kortere, hvis jeg synes, de blev for lange, de her. Og nu blev jeg lige tør for klammer, så nu må jeg lige... Det her, det er sådan en lille en, der fulgte med i en eller anden kreating eller penalhus eller noget engang. Og den er jeg simpelthen så glad for, fordi den har sådan en perfekt størrelse til sådan noget småt, man kan lave på kort. Og skal man lave herrekort... nu vendte jeg den forkerte vej. Skal man lave herrekort med sådan et element, hvor man bruger hæfteklammer, så er den her altså super nem at bruge og super nem at have med. Den kan jo selvfølgelig ikke komme særlig langt ind på det emne, man sidder og arbejder med. Men til de fleste ting, synes jeg altså, den er fin. Og så kan jeg jo altid lige beslutte, om jeg synes, de der stritter for langt ud. Og så trimme dem lidt mere. Men det er så egentlig, tænker jeg, at det er egentlig siden her. Jeg skal lige have noget af det her ud. Så kan jeg bedre være her. Ups, bummelum. Det var kalendersiden. Vi finder lige ud af, hvor meget af det her, vi skal trimme. Så vender vi den om her. Og så skal vi have sat denne her del på, som vi jo skulle have på forsiden. Så på med den. Og der har jeg også nogle hulforstærkere til, de ligger her, hvis jeg ikke fik skubbet dem alle sammen væk. Og vi sætter lige denne her på. Får trukket den på plads, hvor den skal være. Og sætter mine hulforstærkere på. Og der varierer jeg meget i, hvad det er for nogen, jeg bruger. Fordi det synes jeg giver det bedste sådan spil på de her sider. Sådan. Der går nok lige lidt inden, at altså den vil jo selvfølgelig være klar på YouTube, her når jeg lukker ned. Men der vil gå lidt inden, den kommer på... ikke på YouTube, på Facebook. Der vil gå lidt inden den kommer på YouTube, fordi jeg skal lige spise først, tænker jeg. Sådan. Og så skal vi have nogle af dem her på, som vi plejer. Og dem sætter jeg jo kun på forsiden. Og det er simpelthen bare for at give lidt ekstra sådan kreds lidt rundt omkring. På de her prikker, vi har. Sådan måske. Og
Så vælger jeg lidt ud af dem her, bruger lidt af de små og lidt af de normale størrelser. Jeg har nogle af de her, de er meget, meget små. Og det lim, som smatter ud, det tør jo pænt op, så det bekymrer mig ikke. Og så lige der. Og lidt hernede. Der var lige to. Så skal vi lige have en af de store. Den sætter vi der. Og hvad skal vi tage? En stor mere? Nej, det skal vi ikke. Vi skal have en lille. For ellers så ligner det for meget nede i den anden ende. Jeg tager lige lidt af limen der. Sådan. Og så i forhold til det, jeg har herude, så tror jeg lige, at jeg finder min saks. Og så trimmer jeg det lige en anelse her. De er måske lige store nok. Og så bliver jeg nødt til lige at trimme dem, så de også kommer til at gå fri for min måneds tab her. Så den her bliver nødt til at være lidt, hvis jeg klipper den anden vej. Så går det nok. Men de er en anelse for lange. Synes jeg. Jeg vil ikke have dem til at stride så meget ud fra min side her. Og vi tager også lige den der. Og en på tværs her. Jo. Sådan. Så. Nu skal vi lige have nærkigget, som vi plejer. Så jeg skal lige kunne se med. Nu starter vi her op fra. Og selvfølgelig det lim, man kan se omkring rindstenene, det skal selvfølgelig nok tør op. Men det her, det er forsiden. Og der er lidt glimmer i sommerfuglene. Det kan være, jeg kan få det bedre frem på mine billeder, jeg tager. Og se, her fik jeg rykket på den. Men det er ikke noget, der bekymrer mig, fordi når det her, det er tørret op, så tager jeg simpelthen mit viskelæder. Jeg er ikke sikker på, at den vil endnu. Men ellers så tager man viskelæderet, og så visker man limen op. Jo, det tror jeg egentlig gik meget godt. Så nu har jeg faktisk fået fjernet den lim, som jeg havde hernede. Og jeg kan tage lidt mere, men jeg tror lige, jeg skal vente, til den er helt tør. Så forsiden og bagsiden, den kan vi også lige tage herop. Jeg skal lige starte i toppen. September, en 7'er, en 8'er og en 27. Og når vi flipper, så gør den sådan. Og det næste med Henrik. Og den sidste med Birte. Og så kan man skubbe tilbage på taggen, eller man kan lukke den ved hjælp af en finger. Det bestemmer man selv. Men man kan sagtens trække tilbage på taggen. Så det er september måned. Lidt anderledes. Men det var jo også lidt meningen, synes jeg, at det ikke er det samme, som jeg laver på dem alle sammen. Så jeg fjerner lige dem her, fordi dem har jeg ikke så mange af, så de skal helst ikke blive væk. Dem skal jeg have reddet. Så kan vi hurtigt lige bladre siderne igennem. Og så tager jeg nogle billeder og får lagt op, så man kan se det hele lidt tættere på. Og så laver jeg på et tidspunkt en live inden alt for længe, hvor vi laver et kort, hvor vi kan sætte et enkelt flip på. Så kan vi lige lave den i noget faste mål, fordi det her, det er jo sådan lidt tilfældigt. Men vi kan lige hoppe herover og sige januar og januar-februar, februar-marts, marts-april,
april-maj. Jeg er helt vild med den der side. Men jeg må ikke lave nogen, der er ens. Og maj-juni. Juni og juli. Juli og august. Og august. Og september. Og september. Og ligesom altid, så kan vi åbne vores ringe. Fordi jeg har bølgepap og kork på, så bliver den tykkere og tykkere, så selvfølgelig kan jeg ikke have et helt over alt, hvad jeg propper ind i den. Men det var heller ikke meningen, da jeg lavede det på denne her måde. Det der var, det var, at det var fleksibel, og det hele er jeg lavet selv, i stedet for at jeg købte en bog, for det kunne jeg jo sagtens have gjort. Så nu har jeg de første 9 sider i min bog, og tænker godt, jeg kan have de sidste, og så har jeg fået ødelagt lidt her, fordi den røg ned og ramte et eller andet. Så de er faktisk bukket lidt heroppe i toppen, nogle af dem. Men sådan er det. Men det var kalender, og det var september måned. Så jeg vil sige tak for nu. Og så dem, der vil, så ses vi igen på søndag, hvor jeg laver noget indramning og måske lidt andet småteknikker i forhold til neokolder, hvor vi arbejder videre med de motiver, vi har farvelagt. Men det tænker jeg, at det var alt for mig for denne her gang. Og så håber jeg, at I vender tilbage og ser, når jeg leger videre igen. Så vi ses. Hej hej.